Og sammen med mig er Gabriella fra Lifestyle Design Cluster, dem som faciliterer webinaret i dag. Yes. Webinaret i dag er den første af en række korte webinarer, som Lifestyle Design Cluster afholder i samarbejde med Via Design & Business, KEA, Det Kongelige Kunstakademi, Syddansk Universitet, Designskolen Kolding og Teknologisk Institut. Vi benytter webinarerne som en form for platform til at præsentere nyeste viden inden for mode- og livsstilsbranchen, hvor der er fokus på møbel, fashion og nye materialer. I dag har vi to spændende oplæg, der egentlig bygger videre på efterårets møbelscenar. Først har vi Eva Parmand fra VIA, og derefter så har vi Allan Werner Rasmussen fra Plastik, der har begge to sagt ja til at komme med et indspark omkring emnet bæredygtighed i møbelbranchen. Inden vi går videre, så vil jeg godt lige komme med en hurtig reklame fra et webinar, vi har i næste uge. Og det webinar, det er, har også fokus på bæredygtighed. Her går vi sådan lidt mere i fokus på materialer inden for møbelbranchen. Og jeg tænker, at det kunne være interessant for mange af deltagerne i dag også. Det er i hvert fald en opfordring til at deltage, hvis I har lyst. Nu vil jeg gerne lægge bolden over til Eva, hvis du, nu holder jeg med at dele min skærm. Og Eva, hvis du vil overtage skærmen her, og så fortælle os lidt om dit perspektiv omkring bæredygtighed i møbelbranchen. Det vil jeg gerne. Tak for det. Nu skal jeg lige se, om jeg kan hitte ud af det. Yes, jeg har mange slides. Det har jeg heller allerede gjort mig opmærksom på. Jeg prøver på at ræse derud af, og noget vil jeg gå mere i dyb med en anden. Men hvis der er spørgsmål undervejs, så husk at skrive det i chatten, så samler vi op på det bagefter. Jeg havde tænkt super kort at præsentere mig selv. Og hvorfor jeg interesserer mig for bæredygtige møbler. Kom lidt ind på, hvad er bæredygtige møbler, hvordan ser markedet ud nu, og hvor markedet på vej hen, og hvorfor. Og det er selvfølgelig et gæt. Jeg må sige, jeg har lidt svært med det der med at skulle kigge ind i fremtiden, fordi jeg synes i virkeligheden tit, det går ganske anderledes, end man forventer. Men et godt gæt. Jeg er uddannet fra arkitektskolen i 1993 fra møbel og rumkunst. Og så har jeg allerede i 1994 været med til at lave en udstilling om bæredygtig møbeldesign. Mest fordi, at vi ikke havde andet at lave. Vi var nogle dimittenter, som var blevet arbejdsløse og tænkte, så kunne vi kaste sig over noget fornuftigt. Ret hurtigt efter blev jeg ansat i industrien, og har arbejdet i industrien i 10 år. Og jeg må indrømme, at i de 10 år fra 94 til 2004, optrådte ordet bæredygtigt møbeldesign nok stort set ikke. I hvert fald ikke i min arbejdssituation. I 2004, der sprang jeg som selvstændig møbeldesigner, og jeg har et firma, hvor jeg tegner for andre, men mest producerer og designer, producerer og markedsfører egne møbler sammen med min kæreste Ulf Lund. Fra 2005 og så til nu har jeg undervist på først på TEU, som nu hedder VIA University College, og i den forbindelse har jeg arbejdet rigtig meget og kigget virkelig langt ind i det her med bæredygtige møbler. Og det er fordi, det sniger sig ind i undervisningen, fordi det giver mening, og det giver mening for underviserne, og det giver mening for de studerende. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der har været på de der messer i Milano, hvor man ser ufattelige mængder nyt møbeldesign,
og kommer hjem med en fornemmelse af, hvorfor overhovedet lave mere. Hvis ikke man tænker ind, at man vil prøve at gøre det miljømæssigt bedre og mindre miljømæssigt omkostningsfuldt end det, der har været tidligere, så kan det faktisk være svært at få til at give mening. Så er det så også sådan, at vi har fået en ny studieordning, som trådte i kraft her august 2020. Og i den her studieordning, der står der stort set bæredygtigt over det hele og med store bogstaver. Jeg er ret sikker på, at det ikke kun er hos VIA, det forholder sig sådan. Det har været et krav fra regeringen, at der skal puttes mere bæredygtighed ind i uddannelserne. Og jeg ved da, at der er rigtig mange af de andre designskoler, som også har stor fokus på bæredygtighed og FN's verdensmål. Så hvordan arbejder vi med det hos VIA? Vi har bæredygtighed ind i stort set alle projekter. Og hvis ikke, så diskuterer vi, hvorfor ikke med de studerende. Derfor er der stort behov for materiale research, viden og research omkring produktionsprocesser og især nok også kundernes behov. Den her med at lave design, som opfylder en hel masse teoretiske akademiske parametre, men som ikke har nogen gang hos kunderne, det er heller ikke vejen at gå. Altså vi har en masse diskussioner, spændende faglige diskussioner om, hvad gør man, og hvordan får man det hele til at fungere mest bæredygtigt. Hvad er mest bæredygtigt? God kvalitet, belastende materialer, belastende produktion, lang transport, æstetisk bæredygtighed. Eller god kvalitet, bæredygtige materialer, fornuftig produktion, lang transport, noget trendbaseret, som måske ikke har de rigtige farver eller den rigtige facon næste år. Dårlig kvalitet, bæredygtige materialer, fornuftig produktion, kort transport, trendbaseret. Eller god kvalitet, bæredygtige materialer, fornuftig produktion, kort transport, æstetisk bæredygtigt, funktionelt og smukt, men måske en meget, meget høj pris. Det er de ting, vi diskuterer dagligt, og nogle af de ting, vi prøver på at få styr på i samarbejde med de studerende. Vi har haft et stort fokus på materialer i forbindelse med møbelseminaret sidste efterår. Der lavede vi det her materialekompendie, hvor vi inviterede en af vores tidligere studerende, Karen Toft, med ind til at researche på og videreformidle en stor del af de materialer, der er både bæredygtige og tilgængelige i større eller mindre grad for møbelindustrien. Og materialer er jo noget af det, som har et stort aftryk, altså at finde de rigtige materialer og de materialer, der egner sig, både kvalitetsmæssigt og i forhold til de andre egenskaber, materialerne besidder. Min gode kollega Gudmundur Grettersson, han har introduceret et diskussionsværktøj, kalder vi det, i forhold til at holde styr på, hvad der skal til for at lave bæredygtigt design. Det har vi videreudviklet sammen med de studerende, hvor vi går ind og fokuserer på design, materialer, produktion, transport, kunde og bortskaffelse. Og nu vil jeg ikke bruge så meget tid på at gå ind i alle detaljerne. I kan få gået ud fra den her PowerPoint bagefter, så kan I selv se nærmere på det. Men vi prøver på at få de studerende til at tænke ind, og ikke nødvendigvis bedømme det med værdier, men give det en tanke, hvor ligger vi henne i forhold til belastningen på transport, og hvor ligger vi henne i forhold til, om det her design overhovedet har en berettigelse, om æstetikken holder jeg mere end en 3 år frem, osv. Og så til det, som egentlig var mit ærne, det var at kigge lidt på, hvordan ser det ud med bæredygtighed i møbelbranchen. I Danmark, men måske i virkeligheden mest uden for Danmark. Og jeg har lavet en hurtig analyse og kategoriseret producenterne inden for 7 grupper. Der er de producenter, der ikke gør noget og ikke siger, at de gør noget.
Så er der dem, der ikke gør noget, men siger, de gør noget. Og så er der dem, der gør lidt og siger, de gør noget. Og så dem, der gør noget og siger, de gør noget. Der er dem, der gør noget, men ikke siger, de gør noget. Og så er der dem, der gør noget og siger, de gør noget. Eller gør meget og siger, de gør noget. Og så er der dem, der gør meget og siger, de gør meget. Det er selvfølgelig ikke så godt, hvis man ikke gør noget og siger, man gør noget. Til gengæld er det måske heller ikke så godt, hvis man gør noget og ikke siger, man gør noget. Så helten i den her historie, sådan som jeg ser det, det er dem, der gør meget og siger, de gør meget, fordi de er med til at gøre forbrugerne opmærksom på, at der rent faktisk bliver arbejdet med bæredygtighed i møbelbranchen, og der er nogle valg, man kan tage, som ikke nødvendigvis koster en formue. For at få et overblik, så gik jeg ind på Architonic, som er en portal, så vidt jeg husker at henvende til arkitekter, så det er nemmere for dem at finde møbelprojekter, de kan foreslå deres kunder. Og jeg søgte på møbler, og som man kan se herhenne, så kom der 108.046 produkter frem, hvad der jo er en slat. Og jeg prøvede på at finde ud af, hvor de kom fra. Og man kan se, at eksempelvis i Danmark, der er lige knap 7.000 møbler repræsenteret på den her portal. Jeg har brugt portalen on and off. Jeg er ikke fuldstændig sikker på, hvad der er, der ligger der nu. Generelt tænker jeg, at det er produkter i den bedre kvalitets- og prisskala. Så kigger jeg ind i, hvor meget der så var kom ind under det filter, der hedder Sustainable Furniture. Og der var der jo imponerende nok næsten 75%. Jeg kiggede så ind i rigtig mange af de her møbler, og det er ikke kun dem, I kan se her på skærmen, men helt generelt. Og jeg havde ret svært ved at se, hvorfor de møbler, der blev vist, skulle være særlig sustainable. Ud af de her sustainable møbler var der 5.134 danske, ud af de knap 7.000 danske. Så det var jo en meget stor del, der gik under prædikatet sustainable. Når jeg så gik ind og kiggede på sustainable products, så billedet noget anderledes ud, så var der faktisk kun 385 resultater, hvor jeg kunne gå ind og se, at det så faktisk ud som om, at de her producenter og designere, de her møbler, havde gennemtænkt deres bæredygtighed, eller graden af bæredygtighed, og havde haft tænkt det igennem i rigtig mange af processerne. Og her er der så Danmark lige pludselig tilbage, eller nede på 41. Og man kan så også få et lidt bedre overblik over her, hvilke lande, der interesserer sig for bæredygtighed. I kan se, Italien bonger højt ud, og at de stikprøver, jeg har lavet, ser det ud som om, det faktisk er, reelt bæredygtigt. Det meste af det, de laver og præsenterer som bæredygtigt. Holland er med, Tyskland er godt med. Sverige er nogenlunde med, og i øvrigt er der bare ikke så mange. Belgien er pænt med. Så er det sådan, hvem er det, der prioriterer bæredygtighed i branchen? Og hvem er de, der stiller sig op og siger, at vi gør noget, og som rent faktisk gør noget? Vejen ind her, det var, at jeg tilbage i efteråret, da vi lavede det her møbelseminar og materialekompendiet, faldt over det her opslag på Design, hvor der blev opmærksom på, at et engelsk salgsagentfirma, som jeg vil sammenligne måske med Holmrigs B8-bud i Danmark, måske knap så stort, det ved jeg ikke, men i hvert fald et stort firma, som sælger eller videreformidler møbler til indretninger i kontraktmarkedet. De havde lavet en sustainability report, som jeg fik fat i, og som jeg har kigget nærmere i. Og jeg går nu meget hurtigt igennem den, og jeg kan desværre ikke give jer mere end det, der står på de her sider, fordi jeg har lovet ikke at distribuere den videre. Men der er sådan nogle nedslag her, og det de vil, det er, at de vil virkelig gøre en forskel. Det er to yngre fyre, som har besluttet sig for, at de handler møbler, og det gør de for at sælge eller gøre en forskel. Så de lavede en audit i 2018, hvor de kiggede på ledelse, materialer, produktion,
people, altså human resources, og graden af innovation inden for bæredygtige materialer og nye, altså udvikling af bæredygtige produkter. Og så har de så rated det, sådan at der er forskellige værdier, at man kan opnå maks 20 inden 2030, henholdsvis 30-10 inden for de forskellige værdier. Og her kan man så se, hvad det er, de kigger på for, inden for ledelse, materialer, produktion, mennesker og innovation. Det, der slog mig dengang, det var, at Danmark lå godt nok, altså havde ret mange produkter med, men mellem de seks leverandørlande, som fyldte mest, der var Danmark dem, der scorede lavest. Ikke så langt efter Italien, men temmelig langt efter Sverige. Og forklaringen er så i den her sammenhæng, at Dutch & Shoots her, de har meget stor fokus på, at produktionen foregår altså lokalt i egen have, kan man sige. Og det gør det for deres italienske leverandører 95% af tilfældene, de svenske 74%, de tyske knap 75%. Og nu kan jeg ikke rigtig se noget, fordi jeg har alle de her ansigter herovre, men i hvert fald i Danmark er det lige knap 30%, og rigtig mange af vores produktion er outsourcet til Kina, Polen, Letland, Litauen og Indien. De tog konsekvensen hos Dutch & Shoots og lavede om på deres portefølje. Så fra at Danmark stod for 17% af leverancerne, så kom vi ned på 10,7%, og Sverige steg fra knap 15% til knap 30%. Jeg har så været inde og kigge på, hvad de har gjort efterfølgende på Dutch & Shoots hjemmeside, og se, hvad det er, de nu medformidler. Og der slog det engelske firma Another Country mig, som værende rimelig forbilledeligt. Jeg ved ikke, om I kan være enige, men nu vil jeg sådan lynhurtigt gå igennem, hvad jeg synes er rigtig smart på deres side, og det bliver med et enkelt eksempel i forhold til en sofa. Og sofa, de er jo, kan være problematiske, fordi hvad er det, man putter i hynderne? Vi har traditionelt set siden 50'erne brugt skum, men der er flere faktorer omkring skum, som gør, at det ikke altid er lige bæredygtigt, både i forhold til kvalitet og råmaterialer og recirkulerbarhed og fornybare materialer. Det, de gør her, det er, at de med nogle små piktogrammer hurtigt får forklaret, at de bruger sustainable source timber. De er CO2-neutrale. Der er en meget lav grad af emission af, hvad hedder sådan noget, flygtige gasser. Det er produceret i UK, altså lokalt, eller i Europa. Og de bruger kun naturlige fibre. Det gælder sig både for polstring, altså stoffet, men også for fyldet, som er fjer. Og de har i det hele taget en meget tydelig måde at visualisere, hvad det er, de gerne vil med deres produktion. Et andet firma, som jeg blev lidt imponeret af i min research her, det er det norske Vestre. Vestre, de er gået all in på at gøre opmærksom på, hvilken belastning deres møbler har, og hvordan de er certificeret. Her der kan man downloade et katalog på virkelig mange sider, hvor der simpelthen er på alle møbler en oplysning om, hvor mange kilo CO2 aftryk det her møbel har, og hvor meget energi det har brugt, og hvor stor en procentdel af det er recyclet materialer. Sådan en bænk, som den jeg viste her, der er der et aftryk på 145 kilo CO2, hvilket svarer til cirka 6 kilo oksekød, købt hos slagteren eller i supermarkedet.
Så det er jo meget transparent, det de gør her. Og derudover er de i gang med at bygge en kæmpestor fabrik, som skal være verdens mest miljøvenlige møbelfabrik i Magnor i Norge. Den hedder The Plus og er selvfølgelig, skulle jeg næsten til at sige, designet af Bjarke Engels og Bik. Og ideen med den her er at lave en fabrik, som i sig selv, eller en produktion, der i sig selv er så ren som muligt, og som derudover kan bruges som landmark for norsk møbeldesign og et oplevelsescenter for møbler, og selvfølgelig showroom for Vesters egen produkter. Eva, tiden den iler, så jeg tror, vi skal runde af. Jeg runder af og siger, at IKEA har selvfølgelig også lagt en masse op på deres hjemmeside om, hvad de vil, og de er også virkelig, virkelig ambitiøse. Og så det sidste punkt, som jo nok i virkeligheden er rigtig interessant, det er, hvad mener forbrugerne i forhold til bæredygtighed og møbler? De mener stort set ingenting. Jeg har været inde og kigge på Google Trends, og min egen erfaring, når jeg har talt med møbelkunder, er, at de spørger meget sjældent til, om møbler er bæredygtige. Til gengæld ser det ud som om, at trenden inden for Google Search i forhold til bæredygtighed er stigende, og i forhold til CO2-aftryk er stigende. Så måske går det den rigtige retning. Og hvis man så går ind og kigger lidt på, hvad tænker forbrugerne i forhold til bæredygtighed og møbler om 10 år, så kan vi jo se, at der sker noget i forhold til de unges fokus på klima og klimaforandringer, og dermed også bæredygtighed. Og at vi ved, at de bliver under deres uddannelser og igennem stort set alt, hvad der bliver talt om. Altså ud over corona, så har klimaforandringer jo været de sidste par års helt store emne. Så jeg tror, der sker en masse. Så det er helt store, det bliver et spørgsmål om, hvordan kan man hjælpe forbrugerne til at tage de rigtige valg. Og som jeg ser det, så bliver det noget med ærlighed, transparens, information og certificeringer, og måske i virkeligheden også bedre certificeringer end dem, man har nu, som i hvert fald for nogens vedkommende kan være lidt svært at gennemskue, hvor meget bæredygtighed det så egentlig borger for. Og igen, der er spørgsmålet, har vi en anden plan end at gå ind og gøre noget ved det her? De af os, der har børn og børnebørn osv., er jo måske en smule bekymret for verdenssituationen som helt generelt, så kunne måske give en god fornemmelse og en mening med at lave møbler, hvis man tænker mere bæredygtigt. Ja, noget af det så, Helle. Du nåede det fint, Eva. Tusind tak for det. Og tak for det input her. Og som Gabrielle, hun lige har skrevet i chatten, så kan I stille jer spørgsmål der. I må også godt logge på og stille et spørgsmål nu, hvis I vil det. Og ellers så har jeg sådan lidt tænkt, Eva, på baggrund af det, du lidt fortæller nu, det er jo, at vi har jo som uddannelsesinstitution stor fokus på bæredygtighed, som du siger nu. Forbrugerne, de sover tydeligvis og ved slet ikke, de skal spørge til det her, men mit indtryk er, at virksomhederne faktisk godt ved, at de står over for en større grøn omstilling. Det gør de i hvert fald i Danmark, hvis der er nogle klimamål, vi skal opnå. Så hvad er det for en virkelighed, der møder vores dimittenter, når de kommer ud i virksomheden? Nu hæftede jeg mig også ved det der dialogværktøj, som du lige viste, som Gudmundur, du har udviklet på. Er det det, som vores dimittenter de har i hånden, når de kommer ud? Og er det en måde at starte diskussionen ude i virksomhederne på? Hvad er det, vi gør lige nu, og hvordan kan vi så gøre det bedre? Altså, studerende kommer jo i praktik i studieforløbet, så de ved jo godt, at teori og praksis ikke altid hænger sammen i den her forbindelse. Der er jo en del danske virksomheder, som tager det meget alvorligt, og der er en del danske virksomheder, som arbejder på at tage det mere alvorligt, og så er der selvfølgelig også dem, der hverken siger eller gør noget, som jeg sagde før.
Og jeg tror da, at de studerende, altså det der er ved det, er jo, at man faktisk godt også som designer kan gøre en forskel, uden at skulle revolutionere en produktion fuldstændig. Altså nogle gange er det små ting, som at undgå lim, eller i det hele taget tænke i, at man skal kunne skille møblet af. Mange billige møbler bliver jo ikke markedsført som værende specielt bæredygtigt, men til gengæld er der mange af dem, hvor man i forvejen har tænkt knockdown, altså samle selv ind, hvad der jo giver mulighed for, at man både kan reducere transportressourcer, og man kan indtænke, at man kan udskifte dele, hvis det er, at man ønsker at tilbyde det, og at man kan skille delene af efterfølgende og recirkulere det. Men det er klart, at man kan komme ud og få et chok, hvis man kommer ud med sit dialog- og diskussionsværktøj under armen, og tænker, nu skal man ud og redde verden, og så får at vide, at det er simpelthen ikke tid til, at vi skal tjene nogle penge, og kunderne efterspørger det ikke, og alt vores ting bliver lavet på en fabrik i Kina, hvor vi i øvrigt helst bruger børnearbejder. Ej, det tror jeg ikke, der er nogen, der siger, men hele den der, altså det kan, man kan jo godt blive mødt med en anden virkelighed, når man kommer ud, men det tror jeg, de fleste af vores studerende godt ved, at både igennem praktikken, men også den opmærksomhed og de diskussioner, vi har under studiet i det hele taget. Men Eva, nu har du jo også brugt tid på at undersøge, altså hvad er det, er i hvert fald en temperaturmåling på, hvad er det, du kunne finde omkring, hvad er, hvordan ser det ud med bæredygtighed i møbelbranchen, men jeg kan ikke rigtig fornemme, om du er optimistisk. Synes du, det ser fornuftigt ud? Er vi godt på vej? Altså, jeg hæftede mig også med nogle af de andre tal, der var på møbelseminaret, hvor der var ikke sådan en specielt stor høj procentsats i forhold til genanvendelse. Nej, altså jeg vil sige, at jeg er måske en lille smule overrasket over, at Danmark ikke performer bedre end det gør, når jeg sådan kigger. Altså når jeg har ikke været inde og kigge på alt. Det har været et udvalg, og det kan være, at jeg har været uheldig, men jeg ved da, at der er en del danske virksomheder, som tager det alvorligt og går ind i det. Og der er sikkert også flere, der gør det, end man umiddelbart, altså det umiddelbart fremgår på deres hjemmeside. Jeg tror også, der er et eller andet i den danske kultur, man er bange for at råbe op om, at det er det her, vi gør, fordi nu har jeg tænkt sig, hvis de finder ud af, at man er kommet til at sende planke ud, som ikke har et FSC-certifikat eller noget af den retning, man er bange for at blive anklaget for greenwashing, tror jeg. Og det kan jo også være, at det gør sig gældende andre steder. Men jeg ved da også, at der er rigtig mange virksomheder, som tænker, at kunderne efterspørger det ikke, og så længe kunderne ikke efterspørger det, så er det ikke noget, vi interesserer os for. Det ser ud som om, at altså det med IKEA gør, som de gør og vil gøre fremover, det tænker jeg, at det kommer, altså hvis nu man er 25 år og blevet opdraget med, at verden måske går under lige om lidt, fordi at vi ikke passer ordentligt på miljøet, og man så kan gå i IKEA, både købe smart design, billigt design og dokumenteret bæredygtigt design, så får IKEAs konkurrenter der ikke er i stand til at kunne matche det her med bæredygtighed og smart design, så får de, hvad hedder det? De får et problem, tror jeg. Mm. Men det er bare min fornemmelse. Ja, og det fører os jo faktisk lidt videre til næste. Jeg ved ikke, om der er nogen, der sidder og putter med et spørgsmål, men ellers så leder det jo faktisk rigtig godt videre over til Allan og dit oplæg. Nu tillader jeg mig at sige, at det her er i hvert fald en case på nogen, der gør noget, og nogen, der bidrager til den her omstilling her. Og Allan, vi er super glade for, at du har lyst til at præsentere din virksomhed i dag. Så Eva, ja. Hvis du hopper af, så hopper Allan på. Yes. Og så hvis du vil føre os igennem, Allan.
Yes. Jeg skal se, om jeg kan finde den her. Kan I se min skærm nu? Det kan I ikke, kan jeg se. Share screen, der var den. Og nu kan I se den, ikke? Yes. Godt. Jeps. Jamen tak for det. Jeg hedder Allan, og har den fornøjelse at arbejde for en virksomhed, der hedder Plastix. Og jeg skal fortælle jer lidt om, hvad vi går og laver. Og meget, meget kort sagt, og jeg kommer lidt nærmere ind på det, så er Plastix en virksomhed, der genbruger fiskenet og reb fra fiskeindustrien, og laver det til plast, der så kan bruges til at blive brugt, få et nyt liv. Igen, jeg vil også bare lige kort fortælle lidt om mig selv. Det er egentlig ikke fordi, at jeg vil dvæle særlig meget ved det. Jeg plejer at sige til folk, når jeg starter præsentationer, at jeg er 50% kapitalist, 50% økohippie. Og jeg mener, det er vigtigt, at man har begge dele med, fordi hvis du kun er kapitalist, så tænker du kun på at tjene penge, så er det sådan set, hvad så mening med det hele. Og hvis du kun er økohippie, jamen, så har du alle mulige fine idealer, men det ender ikke med at blive til noget. Så vi skal ligesom have de to ender til at mødes. Jeg er en blanding af ingeniør og forretningsuddannelse i baggrund, og har arbejdet med plast i væsentligt længere, end jeg kan lige sige, men i hvert fald mere end 20 år. Jeg plejer at have den her præsentation, der siger ligesom, why, how and what? Altså, hvorfor gør Plastix det her? Hvad er det, vi gør? Og hvad konkret er det, vi gør? Ja, why, how and what? Og jeg har skåret den her præsentation lidt fra, fordi jeg ikke haft behov for at dvæle så meget med the why, fordi det ved de fleste faktisk efterhånden godt, hvorfor vi gør, som vi gør. Og vi ved alle sammen godt, at vi har et stort problem med forurening af plast, og i særdeleshed i havene. Men jeg plejer også lige at tage den her med, bare lige for at understrege, at vi kan altså ikke tillade os at dishe plastik for at være et materiale, der er dårligt. Det er virkelig et materiale, der i brugt korrekt har rigtig mange fordele. For eksempel som fødevareindpakning. Altså salat, det kan holde en dag, hvis det ikke er pakket ind, og hvis det bliver pakket ind i en plastik, tynd plastikfolie, så kan det holde en uge. Og hvis man kigger over på kurven her, så kan man se, hvor stor en andel af den miljømæssige belastning, plasten har, sammenlignet med produktionen af produktet og transporten af, i det her tilfælde, salaten. Så det er altså vigtigt at understrege, at plast er et fantastisk materiale, og det har nogle muligheder, hvis vi bruger det rigtigt, som er rigtig gode. Men vi bliver også nødt til at se i øjnene, at vi har kæmpe problemer med plast, og den måde, vi behandler det på. Og i særdeleshed, i visse dele af verden, hvor det bare bliver smidt ud, er det jo et kæmpe forureningsproblem. Jeg har ikke engang taget et billede med her nu af en skildpadde, der er fanget i et fiskenet, fordi dem kender vi alle sammen, og jeg har faktisk ikke lyst til, at min præsentation skal dreje sig så meget om det. Nå. Nu skal jeg fortælle jer lidt om Plastix. Plastix er en virksomhed, der er startet for 8 år siden faktisk, med det formål at finde ud af, om man kunne genanvende fiskenet. Og det kan man godt. Og jeg skal prøve at vise jer på, igen meget hurtigt, hvordan det er, vi rent faktisk gør det. Ja, jeg kan lige sige herovre, her kan I se hele vores værdikæde, hvordan vi går igennem. Nu går jeg så igennem de enkelte trin hernede. Vi får noget materiale ind, og det får vi fra havnene. Det er vigtigt at understrege, at vi er ikke ude og sejle rundt med en lille robåd og fiskenet op fra havet. For det første, så er der heldigvis ikke så meget, at det på nogen måde vil kunne betale sig. Og for det andet, så kan man meget lidt risikere, at de fiskenet, der rent faktisk ligger ude i havene, er så nedbrudt og faktisk ikke kan bruges længere. De skal samles op, og de skal på ingen måde ligge ude i havene, men de er formentlig så dårlige, at der ikke rigtig er nogen mulighed for at genbruge dem. På et eller andet tidspunkt, så bliver plasten så dårlig, at måske kan man nedbryde dem i pyrolyseanlæg og bygge ny kemi op af dem. Men at genbruge den mekanisk, som vi gør, det kan blive meget svært. Vi får fiskenettene fra havnene, som får det fra fiskerne, som afleverer deres fiskenet, og de siger, nu kan vi ikke bruge det her fiskenet eller det her reb længere. Værsgo, så bliver det afleveret, og så får vi det så leveret i sådan en stor container, og har det så liggende ude på vores forplads i store bjerge i bogstavelig forstand af fiskenet og reb.
Vi får det så forsorteret, så vi ligesom har fiskenettene, de fiskenet, vi kan bruge i en stak, og de fiskenet, vi ikke kan bruge i en anden stak, og de reb, vi kan bruge i en stak, og de reb, vi ikke kan bruge i en anden stak, osv. Vi ved lige nøjagtigt, hvad det er for nogle ting, vi kan bruge, og hvorfor nogen, hvor vi har store problemer med at få det brugt, fordi man for eksempel har designet et reb, hvor man har vævet flere forskellige materialer sammen. Det giver jo rigtig god mening ud fra en styrkemæssig forhold, at det her det er lige nøjagtigt den rigtige, så rebet opfører sig optimalt under brugsperioden. Problemet er bare, at når du så står og skal genbruge det, så er det håbløst, fordi du har blandet flere materialer sammen. Af samme grund har vi faktisk også en dialog tilbage nu med producenter af fiskenet og reb, netop om det, så vi forklarer dem, hvad det er, de skal gøre, og hvad de ikke skal gøre. Og tro mig, der bliver lyttet til os, fordi de ved godt, at hvis de ikke leverer nogle ordentlige produkter, så har de store problemer, både med lovgiver og i sidste ende også med forbrugere. Nu har vi altså en relativt ren fraktion af fiskenet eller reb, som vi så siger, nu kan vi bruge dem, forsorteret og klar. Så kommer de ind, og i stor træk, så er det sådan set bare, vi skærer det i nogle små stykker, vi vasker det, og vi tørrer det. Det billede, I kan se herover, det er sådan en synketank, hvor vi netop, hvis der nu er nogle materialer i, altså som ikke hører hjemme her, så kan vi sortere dem fra ved hjælp af, at de fleste plasttyper de er henholdsvis tungere og lettere end andre. Så vi kan sådan ved at styre vægtforholdet, så kan vi faktisk få sorteret en del fra. Vi har et vandrensningsanlæg, som vi faktisk har fået at vide, er det mest avancerede vandrensningsanlæg i Skandinavien, uden for den offentlige vandrensning. Og det har vi simpelthen valgt at investere i, fordi hvis vi kører vand ind, som ikke er rent, så får vi ikke vasket vores fisk. Men hvis vi skal konstant tilføre nyt vand for at være sikre på, at det er rent nok, så ryger en del af vores miljøhistorie. Så vi var ligesom sådan lidt fanget sådan i en situation, hvor vi var nødt til at investere i det her meget avancerede vandrensningsanlæg for at sikre, at vi kontinuerligt kan bruge det samme vand igen og igen. Når det så er blevet klippet, vasket og tørret, så kommer de ind i vores store ekstruder her. Og det er egentlig en ekstruder, som hvis man kender lidt til ekstruder i plastindustrien, så er det egentlig en ekstruder, som man kender. Den lange, der står her langs jorden, er egentlig bare en ekstruder med en lang snække, der bliver varmet op, og det bliver smeltet. Men for at fiberne kan komme ned i ekstruderen, og ekstruderen kan, om jeg så må sige, tygge dem, så skal man have den her, der måske ligner lidt en skorsten. Det er en kompakter, og den gør i princippet det, at den får mast de her fiber til nogle granulat-lignende korn. Den sådan lavet sådan lidt nogle flakes, kornflakes, havregryn-agtige størrelser, som så kan komme ind i ekstruderen, og som ekstruderen så kan håndtere. Så det er egentlig den her, der er grunden til, at vi overhovedet kan håndtere fiberen. Så bliver det, ja, som sagt, smeltet, blandet sammen. Vi tilsætter et lille smule additiv, så vi er sikre på, at materialet også skal holde til at blive genbrugt igen og igen og igen. Så fiskenet, de har jo haft et hårdt liv. Og så kommer der granulat ud af det, som er i princippet et granulat, som man bruger i plastindustrien i alle mulige ting. Det er så grønt, og det kommer jeg ind på. Det er nogle gange den farve, som fiskenetten er. Vi har et laboratorie, og jeg vil sige, at det ser mere oprydeligt ud på det her billede, end det er normalt. Men det er altså et billede, der repræsenterer laboratoriet ret godt, og i betragtning af, at vi er en genbrugsvirksomhed, så kan vi godt være vores laboratorium bekendt. Vi har simpelthen besluttet os for, at vi skal have en meget, meget høj standard for at kunne lave materialer, der kan komme tilbage til plastindustrien og blive brugt igen. Og i øvrigt ikke bare inden til at blive brugt til pallerammer eller til et eller andet, som man lige kan proppe det i. Nej, det skal være til højendt produkter, som rent faktisk kan bruges til noget, også igen i fremtiden. Og vi skal selvfølgelig også, på samme laboratorium, bruger vi jo også rigtig meget tid på at teste vores inputfraktioner, altså fiskenet og reb. Som jeg siger, vi kan få et reb ind, og vi siger, så er det kraftknus med puttet en polyestertråd ind i vores polypropylen. Og så står vi der og siger, ja, så kan vi ikke bruge den. Og så må vi jo have en snak med den producent, hvis vi overhovedet kan finde ham. Og det her, den her slide har jeg egentlig bare taget med, bare lige for at understrege, at plastiks er jo kun en del af den samlede løsning, som verden den skal igennem over de næste år.
Vi skal have fundet løsninger, og det er jo et cirkulær loop. Og mekanisk recycling, som I kan se herovre i hjørnet, er en af dem. Men der er jo alle mulige andre ting, der skal på plads, inden vi kan komme til den. Og der er også måske situationer, hvor som jeg siger, fiskenetten er simpelthen så nedbrudt og så ødelagt, at en mekanisk genbrug ikke er mulig længere. Så kunne en kemisk recycling, eller i aller værste fald en form for i det mindste at få energien trukket ud af det, ja, det vil sige afbrænding. Det er jo på ingen måde den bedste måde at bruge det. Vi skal i øvrigt holde op med at brænde ting af for at få energi. Der er masser af energi i sol og vind. Meget mere, end vi har brug for. Så det er en rigtig dårlig idé at brænde ting af for at få energi. Men det gør vi nok et stykke tid nu, og så længe vi gør det, jamen, og hvis vi ikke kan bruge plasten til andet, jamen, så er der bedre end at grave ned. Eller for den sags skyld brænde den af på store pladser, som man gør med fiskenet op på Grønland, indtil vi har fået fat i fiskenetten og kan få dem ned til os. Nå, vi har i store træk to slags produktgrupper. Den ene hedder Oceanics, det er alt det, der kommer fra havet. Det er sådan set det, jeg snakker om indtil nu. Det er også det, jeg vil fortsætte med at snakke om. Jeg vil bare lige fortælle, at vi har også kig på fraktioner nu, som kommer fra landbaseret brug. Og vi har blandt andet et tilsvarende net, som kommer fra den hollandske blomsterindustri, som vi prøver på, om vi kan bygge en forretning op med os. Det er simpelthen et net, der bliver lagt ud under såning af tulipaner blandt andet. Og så, når tulipanerne er høstet, så bliver det der net til overs. Jeg går ud fra, at nettet er der for at sikre, at fugle og lignende ikke viser løgene, inden de går op og bliver til planter. Vores to store produkter inden for Oceanics, det er vores HDPE, som kommer fra fiskenettene. Og det er simpelthen, fiskenet er i store træk to slags. En, der kommer fra noget, der hedder nylon, og en, der kommer fra HDPE. HDPE, det er den her type fiskenet, som I kan se afbildet her. Nylon, det er lidt tyndere fiskenet generelt i hvert fald. Og det ligner sådan lidt mere en fiskestang, der er filtret til et net. De her lidt kraftige fiskenettyper, som virkelig er det, vi måske kalder trawl, det er generelt HDPE. Og den har en lav MFI, jeg er ikke helt sikker på, at der er nogen af jer, der er så meget inde i plastterminologien, at I forstår, hvad det betyder. Men det er noget, vi har en udfordring med, men vi har løsninger, som gør, at man også kan bruge det, selvom det har en lav MFI. Så har vi vores reb, og det er den type reb, som jeg vil sige, hvis man sådan forestiller sig, at man går ned i Bauhaus og køber eller skal købe et standardreb, så er det lidt den type reb, som i forskellige tykkelser, som vi kan bruge. Det er et reb, som er lavet af en polypropylen, og det hedder faktisk Danline officielt, og jeg har stadig ikke fundet ud af, om det er fordi, det er en dansk udvikler oprindeligt, der har lavet det, men det hedder i hvert fald Danline. Og det er en polypropylenkvalitet, som vi laver, og den har nogenlunde de samme fordele og ulemper. Meget af det vi får, det er grønt, så det kan vi også lave. Og så farver vi selvfølgelig resten sort. LCA, det er jo noget, som mange går op i, og jeg vil sige, nu så vi sådan en fin slide der med, hvor meget CO2 det var i forhold til andre ting osv. Vi kan så prale af, at vores CO2 belastning for at lave et kilo af vores polyethylen eller polypropylen, det er en femtedel af, hvad det er for en tilsvarende ny vare. Og når vi kommer op i produktionsskala, så vil det tal blive relativt endnu mindre. Altså ikke bare, at vi fjerner fiskenetten ud fra havet og rent faktisk giver dem et godt liv. Fiskenetten, det skal jeg faktisk lige sige, er man faktisk ikke engang i stand til at afbrænde. Så er det der med, at afbrænding er der trods alt en mulighed, hvis man ikke ved noget bedre. Men lige præcis fiskenet er faktisk ikke i stand til at blive håndteret i forbrændingsanlæg, fordi netten er så store, at man kan risikere, at noget af nettet er allerede kommet ned i forbrændingsanlægget, mens noget af det ligger udenfor, og så kan du risikere at have en lunte-effekt, hvor du simpelthen får brændt uden for forbrændingsanlægget for selve ovnen. Så derfor så bliver de faktisk fiskenet og de her reb fra fiskeindustrien, de bliver faktisk sendt til deponi i dag. Så det er da meget bedre at få det brugt til noget nyt. Så nævnte jeg lige med farverne. Vi gør jo generelt det, at vi får fiskenet og rebene, og så laver vi en stak med grøn, og så laver vi en stak med resten. Og resten farver vi sort, og den grønne får lov til at være den grønne farve, den er. Så ja, jeg plejer at sige med henblik til Henry Ford,
Du kan få det alle de farver, du vil have, så længe du vil have grøn og sort. Det er der mindst dobbelt så gode, som han var. Men den grønne farve kan man faktisk arbejde ret godt med. Hvis vi ligesom prøver at se, at den grønne farve for originalen, det er den farve, der hedder nummer 27 her. Og hvis vi så putter lidt hvid i, så kan vi altså lave nogle ret fine, synes jeg i hvert fald, mindst grønne farver. Og ved at tilsætte yderligere farver, så kan vi altså lave nogle ret fine farver. Og det er ikke noget, vi tilbyder som færdigindfarvet, men vi kan jo fortælle jer, hvad det er, vi har puttet i for at lave de her. Så der er muligheder for at lave farver ved hjælp af de her som grønne som udgangspunkt. Og så er det egentlig ikke, fordi jeg regner med, at jeg snakker til materialenørder på plastkemisk niveau, men jeg vil bare lige understrege, at polypropylen og polyethylen, det er begge to materialer, der sådan minder om ligesom de oprindelige topperware-beholdere. Sådan lidt den der lidt bløde, fleksible materiale. Og det er jo i nogle tilfælde ikke lige nøjagtigt det, man har brug for, når man designer en stol, der skal have en del af styrken bygget ind i sin selve designet af det plastemne, man bruger. Og en god måde at se på hvor stiftet materiale er, at kigge på det, der hedder E-modul. Og vores standard polypropylen for eksempel her, den har et E-modul på 1200 megapascal. Og jo højere det er, jo stivere er det, jo blødere det er, jo lavere er det. Og som I kan se, så hvis vi tilsætter lidt talkum, så har vi allerede den dobbelte E-modul, og vi kan komme helt op med glasfiber, kan vi komme helt op på det firedobbelte. Og så har vi altså langt overgået, hvad man kan med de fleste plastmaterialer ellers. Og hvis man nu siger, at vi synes, der er sådan et easy grip eller et eller andet vil være lækker, jamen så kan vi også bruge vores materiale som udgangspunkt til at lave meget bløde, altså deciderede gummimaterialer. Og så vil jeg bare lige bruge de sidste par minutter på at gennemgå billeder af, hvad man kan med vores materialer. Og det er ikke sikkert, at jeg når at komme i detaljer med dem alle sammen, eller jeg synes, jeg går lidt hurtigt hen over det. Det er faktisk med vilje, at jeg har så mange billeder med. Det er for, at I alle sammen kan blive inspireret senere. Og hvis I nu bagefter siger, at der var der et eller andet der, det var lidt sjovt, så kan I jo gå ind og finde det i den PDF, vi får tilsendt. Jeg har det mål at sige, at hvis et produkt i dag kan laves i polyethylen eller polypropylen, så kan vi også lave det i Oceanix. Og det grund til, at jeg siger det på den måde, det er jo, fordi der kan jo være, at man siger, at jeg har en idé til en transparent stol. Ja, okay, så skal du nok ikke starte med et grønt fiskenet. Men hvis man kan ved, at det her designprodukt, altså en IM-stol for eksempel, den er lavet i polypropylen. Så der er altså mulighed for at lave nogle fine møbeldesign i det. Godt. Ekstrudering, det er, igen, jeg er ikke sikker på, at I alle sammen kender de forskellige processer, men her kan man lave plader, man kan lave rør, eller man kan lave sådan nogle profiler, som kan ende i den her bænk. Sprøjtestøbning, det er med afstand nok den mest sofistikerede, eller den mest brugte plastproduktionsmetode, og det er jo her, man kan lave spanden, man kan lave stolesæder, man kan sprøjtestøbe stolen, man kan lave små skruer, små dit og dat. De her dimsoluter er faktisk nogen, der bliver sat i bunden af en stol, som ned under benene, sådan en stålben. I øvrigt, de ben, vi ser lige her i hjørnet hernede. Stole er faktisk et af de steder, hvor vi er rigtig store, fordi, som jeg siger, altså IM-stolen er jo et kendt eksempel i polypropylen. Og den her stol er faktisk lavet, det store billede her, den er lavet i polypropylen. Den her malerdesign, kendte stol, var vi nødt til at tilsætte glasfiber for at få den til at holde, fordi en stor del af designet er faktisk i, eller stolens, kan man sige, stivhed, er bygget ind i selve profilen her. Og det vil sige, at det kræver altså noget mere styrke, end polypropylen har i sig selv. Ja, så en fin lille spand, som man i øvrigt kan købe i Kvickly, Bauhaus og andre steder i Danmark. Ja, mange fine små ting. Et af de produkter, jeg selv er ret stolt af, fordi det sådan set er så enkelt og så godt lavet, Rema 1000's maskinrens, et blæsestøbt flaske, som er lavet i vores fiskenetkvalitet, og det er 100% vores materiale, der bliver brugt her. Der er ikke tilsat andet end den stabilisator, jeg tilsætter, der tilsætter 2%, for at sikre, at den her flaske også kan blive brugt igen og igen. Så det er bare at smide den i plastgenbrug, og så vil den blive genbrugt også i fremtiden. Allan, tiden den iler. Jamen, bare rolig, jeg har styr på det. Så. Jeg har styr på det. Rotationsstøbning, et
noget, man faktisk kan bruge til designemner, lige den her over for eksempel. Termoformning og ekspanderet polypropylen. Det er det, man kender som flamingo. Der findes en tilsvarende udgave af det. Og så kan man lave folier. Og vi har endda været i stand til at lave fiber. Og det er jo det er jeg ret stolt af, fordi hvis man kan lave fiber, tynde fiber tilbage af vores materiale, så siger det jo lidt om, hvor rent vi rent faktisk har været i stand til at lave. Det var det, jeg havde at sige. Jamen Ellen, det er jo perfekt. Jeg tror faktisk, det er spot on på tiden. Det er jo det er rigtig godt. Vi har fået nogle spørgsmål ind, og dem tænker jeg lige, vi prøver at kigge på nu. Ja. Vi prøver lige at se her. Tytte skriver, hej Ellen, hvordan ser CO2-aftrykket ud på processen med at gøre materialet produktsparat sammenholdt med virgin plastik? Jeg tror, det er et spørgsmål, hvad jeg blev blandt stillet, før jeg viste figuren. Ja. Det har jeg sådan set svaret på. Det er lige nu faktisk 20%. Ja. Så hvis du ser på selve råvaren i forhold til en ny vare, så er den en femtedel. Og bare lige for at understrege, nu skriver jeg, at jeg har været på Lego. På en Lego-klods, der fandt vi ud af, at alt den energi, der gik i at lave Lego-klodser, inklusive at støbe dem og sende dem ud og pakke dem og sende dem ud på hylderne ude i en butik, 75% af den CO2-belastning, der var, det var råvaren, inden vi havde rørt den. Så det vil sige, at CO2-belastningen af råvaren er der, hvor man skal sætte ind. Så hvis I siger, jamen, så bliver den jo sendt alle mulige steder rundt og sådan noget, det kan slet ikke betale sig. Tro mig, det er råvaren, der gør forskellen. Det er klart den største impact. Okay. Hun også spørger, om I har overvejelser omkring fødevaregodkendelse med inde i jeres materialeudvikling? Ja, det har vi i den grad. Vi har faktisk fået en test op igen mod legetøjsstandarder. Der lever den op til det. Fødevarestandarder er lige præcis den allersværeste. Vi har faktisk fået den testet fire gange da, op mod fødevarestandarden, og den vinder hver gang. Den har ikke nogen, den kan klare kravene. Men derfra så til at få en fødevaregodkendelse. Fordi folk vil jo så sige, jamen, det kan godt være, at det der ton, det var godt nok. Hvad er så med den næste ton, der kommer ind? Og det er det, der er vores udfordring. Det er jo, at vi kan jo kun dokumentere, for hver gang vi tester det, vi kan ikke dokumentere, at det næste kilo, vi laver, er lige så godt. Mm. Fordi vi per definition har den her usikre input. Og der arbejder vi på, men det er som sagt egentlig ikke en teknisk udfordring, det er faktisk en bureaukratisk udfordring. Og det kunne man sige, hvis nu alle de her offentlige myndigheder rent faktisk mener, at de gerne vil have den grønne omstilling til at ske, så kunne det jo være, at man skulle prøve at sige, skulle vi prøve at arbejde med reglerne og systemerne, og så sige, kunne man ikke teste 5 tons, lave en stor blanding med 5 tons, og så teste det, og så sige, hvis de der virker, så er de 5 tons gode nok, og så ligesom komme videre på den måde. Men der er sådan ligesom det ultimative forsigtighedsprincip, der får lov til at vinde ret tit. Ja, og jeg kunne se også, at I har også været over i ministeriet og prøvet at præsentere nogle af jeres tanker om, hvordan man kunne gøre noget i forhold til bureaukratiet, og det ved jeg ikke, om I har oplevet, at I har haft succes med det. Jo, men altså, politikerne vil jo gerne det her. Der er slet ikke nogen tvivl om, politikere, befolkning, producenter, alle vil gerne det her. Men det er faktisk, det var også derfor, jeg skrev, at jeg har den her MBA i innovationsledelse. Jeg underviser faktisk også lidt i det. Fordi det interesserer mig så meget at finde ud af, hvordan kan det være, når vi alle sammen ved, at vi skal gøre det, at vi så ikke gør det alligevel. Mm. Og det er formentlig, fordi det er nemmere at blive ved med at gøre det, man gør, og det er rigtig kompliceret at skulle igennem alle de skridt, der skal til for at gøre det. Og så er det nemmere at tage det her, jamen, hvis vi nu bare gør det, vi gør, og så vi siger i øvrigt som virksomhed, at vi har sat sparepære i alle vores lys, så har vi da gjort noget. Det er jo noget nemmere, end at gå ind rent faktisk og designe en stol i et nyt materiale. Ja, det er rigtigt. Tiden iler, så vi er lige nødt til at nå et par spørgsmål mere. Frederikke, hun skriver, bruger I nogle certifikater eller noget andet, måske en blockchain-teknologi til sporbarhed, hvor man kan følge, hvor den plastik kommer fra? Både og, han har sagt, vi plejer at sige til folk, når de netop spørger om, jamen kan vi få dokumentation for, at de her materialer rent faktisk kommer fra haven og så videre. Vi har faktisk haft en konkurrent her i Danmark, der har vist sig at snyde.
Og vi kan godt dokumentere det, og på et eller andet tidspunkt, så skal vi nok også have en eller anden. Der er jo simpelthen ikke noget fast system i dag, der gør det. Men man kan komme over til os og se, og så kan man simpelthen se, hvor vi får alle de her input fra. Og så kan man også gå ud og kigge, og så kan man se de store mængder fiskenet, der ligger derude. Jamen, de kommer jo. Det er jo ikke, vi forsøger ikke på at lave et eller andet fylder i. Det er simpelthen fiskenet, der kommer ind og ud. Og som sagt, vi har fuld traceability på, hvor vi får dem fra. Men om de så har dem andre steder fra, der er selvfølgelig grænser, men der skal selvfølgelig nogle traceability ting på her. Men som sagt, kom nu i gang med at bruge det, i stedet for at tænke på alle de der små detaljer. Og når man nu kører forbi ude i Lemvig for jeres virksomhed, så har jeg godt lagt mærke til de der store bunker af fiskenæg der. Men et spørgsmål er også, hvor meget indsamler I per år? Jamen det afhænger jo klart af, altså, og nu vil jeg gerne understrege, at indsamler, det bliver jo afleveret i de fleste tilfælde til havnene, og så bliver det sendt på landdeponi. Så det er jo ikke sådan, at de fleste af tingene, de ender jo trods alt under alle omstændigheder på landdeponi. Det er jo trods alt de færreste, sådan, i hvert fald i den her vestlige verden, hvor vi trods alt har det mentale overskud, der skal til, der bare smider et fiskenet ud i havet i dag. Det er der trods alt ikke mange, der gør. Men det er jo helt klart, altså det som vi ender med at bruge, det er jo det, som vi kan tage ind. Vi kan jo ikke tage flere fiskenet ind, end vi bruger. Og vores totale kapacitet, hvis linjen bliver fuldstændig solgt ud, bare den vi har i dag, det er 6.000 tons om året. Og vi har planer om at vokse op til 30.000 tons i Lemvig. Og derfor så tror vi, at logistikken omkring at håndtere fabrikken og input og output bliver så stor, at vi nok vil foretrække at bygge flere fabrikker rundt omkring i verden i stedet for. Og så er der en, der spørger, hvad er kiloprisen så ved plastik sammenlignet med virgin plastik? Den er meget tæt på at være det samme. Tidligere har jeg sagt, at det er ca. 10-20% oven i virgin. Og det er jo ret unormalt. Normalt er genbrugsplast billigere end virgin. Vores er dyrere, men med de seneste stigninger, der har været på det konventionelle plastmarked, så har vi faktisk oplevet nu, at vi er billigere. Fordi vi har den samme pris. Vores, det koster 12 kroner kiloet, og normalt har PP lagt omkring cirka en 10'er, og nu er det altså op omkring 14-15 kroner. Så, og vi ligger stadig på 12. Ja. Jeg vil ikke have et spørgsmål mere, tror jeg. Og der står, er det kun plastræb fra hav- og landbaseret brug, der kan genanvendes hos jer, eller er der andre typer plastaffald, der også forarbejdes hos jer? Det er faktisk et godt spørgsmål. Vi har egentlig oprindeligt haft en plan om, at vi også ville genbruge fiskekasserne og andre ting, som ligesom var det, man normalt genbruger, rør og så videre. Men der har vi jo en god kollega, der hedder Vestergaard Larsen, som er rigtig god til det. De har arbejdet med det i 30-40 år. Og de er simpelthen bedre til at håndtere det input og den kompleksitet, det er. Og der er rigtig mange, der ikke kan finde ud af at håndtere fiskenet og reb på den måde, som vi kan. Så det er ligesom det, der er vores reason to be. Så i stedet for at forsøge på at konkurrere med nogen, som er langt bedre til det end altså det konventionelle, så fokuserer vi på reb og net foreløbig. Men vi har dialoger om take-back løsninger på produkter. Men det er jo vigtigt at understrege det. Nu er det jo ikke noget, hvis jeg har en idé om et eller andet stoleprojekt, og så kommer der 200 kilo tilbage om året, og det skal vi så lige have en løsning på. Måden at få det her til at hænge sammen økonomisk, det er at få economy to scale. Det er derfor, jeg også siger, at jeg er også halvkapitalist. Og vi skal have noget economy to scale, hvis det skal hænge sammen. Så take-back løsninger, ja tak, men der skal noget volumen bagpå, ellers så er det nemmere at gøre noget andet. Ja, jeg tror, at det må være det sidste, vi lige har med her. Jeg tænker også, at du har nogle ret præcise tanker omkring, hvad der skal til for at lave en holdbar business case. Men jeg tænker, at folk, de kan kontakte dig. Vi sørger for, at dine kontaktoplysninger er til rådighed. Ja. Og så er folk jo altid velkommen både til at tage kontakt til Eva og til Allan direkte og fortsætte dialogen her. I hvert fald rigtig glade for at have lov til at bruge jeres tid lidt her. Og tak for alle dem, der har lyttet. Lige til aller sidst, så vil jeg lige på vejen af Lifestyle Design Cluster lige nævne, hvis jeg kan dele min skærm, at der er noget at reklamere for videre faktisk også. Det er, at der er nogle webinarer omkring digital mode
den 14., 15., 16. juni, hvis der er nogen, der har interesse i det. Og så kan man jo kontakte Gabriella og jeg, hvis man har yderligere spørgsmål. Og ellers er det her tilgængeligt på Lifestyle Design Cluster inden for de næste par dage. Og alle deltagere får modtaget et link her. Og så vil jeg på vegne af oplægsholder og Gabriella sige tak for i dag, og tak for jeres tid, og kan I have en fortsat god dag. Altså.